Godmorgen. I kommer lige med på morgentur. Jeg har en historie, jeg rigtig gerne vil fortælle jer. En historie for det virkelige liv. Og en historie, jo som en af dem, som vi bærer i ego, og som præger os, så længe vi ikke er med den. Det betyder, så længe den ikke er opløst, så præger den os. Den her historie, den hænger sammen med... Den historie, der er i dag, hænger sammen med en historie, der er sket for 16 år siden, og i virkeligheden også for 18 år siden, som en af mine klienter bar i kroppen. Og jeg har været så heldig, at få lov til at fortælle den. Nogle gange oplever jeg også nogle sessioner, som er helt vilde. Det gør jeg faktisk tit. Men det var den her i hvert fald også, som i helt vild. Denne her kvinde, som er hos mig, hun har gennem et godt stykke tid nu søgt job i udlandet, uden for landets grænser. Hun har nogle børn, og de børn, de er pænt op i alderen, og den ene er faktisk 18. Og hun har arbejdet meget på, at med alt det, der nu kan være, som spænder ben af de historier, vi ikke ser, blokeringer, der ligger i kroppen, og synes faktisk, at hun var klar. Og det vil jeg umiddelbart også sige, at det synes jeg da nok også, hun var. Så sker der det til en session. Hun kommer ind ad døren, og så siger hun, nu fik jeg afslag for det her job igen. Jeg forstår det ikke, jeg var bare sikker på, at jeg fik det. Og i det hun siger det, så spørger jeg hende, nu kalder vi lige hendes barn Pernille, så spørger jeg hende, har du nogensinde haft en følelse af, at dig og Pernille er blevet revet væk fra hinanden af? Har du været bange eller angst, frygtsom, hvad det nu kan være, for at miste hende? Og hun bryder fuldstændig sammen, og det der er så syret for mig, det er, jeg kan se, der sker noget i øjnene i splitsekunder, før at hun bryder ud i gråd. Jeg kan simpelthen se, at der er et chok i hendes øjne. Det er så vildt. Og hun bryder helt sammen. Og hulker og kan næsten ikke tale, så jeg beder hende selvfølgelig om at trække vejret. Og så fortæller hun hulkende, selvom jeg beder hende om at lige at trække vejret og lige prøve gang at være med det der og så videre, så presser hun nærmest sig selv til at tale videre, fordi det fylder simpelthen så meget. Det er så voldsomt for hende, det her tryk, der ligger derinde. Og så begynder hun at fortælle, at for 16 år siden, da hun var på en ferie et sted i udlandet, der går hun med sin datter. Jeg fortæller hende i øvrigt også, at det er ikke så vigtigt, hvad jeg fortæller, men det var for med historien, at jeg kan se, at datteren er meget lille. Hun kan godt gå, men hun er ikke særlig gammel. Hun fortæller så, at hun går på den her strand sammen med sin datter. Datteren er 1,5 år, cirka, og hun kan godt se, at vandet begynder at trække sig tilbage nede i vandkanten. Og normalt så ligger det og skvulper, som hun selv sagde, og det her vand trækker sig tilbage. Og pludselig så tager hun sit barn helt ind til sig og beskytter det med ryggen. Men bølgen, som er sådan en mini-tsunami, som kommer og vælter hende, gør, at jeg bliver også berørt af det, at hendes barn, hun taber det i vandet. Og hun kan ikke se sit barn. Det ligger i det her vand. Og hun skriger selvfølgelig. Og panikker og går i angst og alt muligt andet, fordi at hendes barn er væk, og det forstår man da i den grad godt. Og det ender med, at hun finder hende i det her vand, i det her sand, og tager hende op, og barnet skriger og hulker selvfølgelig, fordi det har været lige så angst og bange. Der har været en kæmpe adskillelse for sin mor af her. Og hun får sit barn op, og redder sit barn og redder sig selv. Så sidder vi her og arbejder med det, og så kommer det, som jeg kalder en bølge. Pudsigt nok, bølger, de kommer indenfra, dem vi ikke styrer, for vi bare har, når vi bare går ind og er med det der, så kommer bølgerne bare væltende. Så kommer det en mere, så siger hun, sagde hun så, nu husker jeg noget mere. Det kommer nu, sagde hun. Og det er ikke fordi, hun har gået rundt og glemt det, men hun har aldrig nogensinde forbundet det.
Og det er, at hun har født, vi kalder hende Pernille, 8 uger før tid. Og hun er lige født hende, og det igen græder hun hulkende, altså som i virkelig, virkelig hulkende, at hun når lige at føde hende, og min klient er meget ung, og de tager barnet fra hende. Og der er mange ord, der bliver sagt her fra min klient og så videre. Det er ikke vigtigt for jer her. Det, der er vigtigt, det er, at barnet det bliver taget væk fra hende. Og hun får hende så ikke tilbage. Hun kommer i sådan en lille lysboks der. Og hele den historie er også helt forfærdelig. Men det, der er i det, det er, at lige fra hun blev født af, det første, der skete, da hun blev født, det var, at hendes barn blev taget fra hende. Hun overlever, og hun ser andre børn nærmest i hvert fald ikke være sikker på, at de overlever her, hvor hun selv er. Det gør jo selvfølgelig stærkt indtryk. Der er meget, der sker her. Hun får sit barn med hjem. I hende sidder den her oplevelse af, at barnet er blevet fjernet fra hende, lige efter hun er blevet født. Alle de her psykiske historier, der sætter sig som spændinger, som vi bærer uden at vide det. Som spænder ben for os i livet, som vi ikke har en chance for at sætte sammen. Først så får vi historien om den her mini-tsunami. Så kommer historien med, at pludselig ser hun sammenhængen mellem, at hun er født 8 uger for tidligt. Der er også en adskillelse. Det er tydeligt for mig, at grunden til, at hun er så rædselsslagen for at flytte uden for landets grænser, det er, at hendes datter er her. Jeg vil sige, at de børn, hun har, der reagerede hendes ældste datter voldsomt. Meget, meget voldsomt. Og det er der selvfølgelig også meget, som jeg kan lige nævne her. Det er ikke så vigtigt. Men det vil sige, at datterens Pernille system også husker alt det her, der er sket. Vi går ind og arbejder med det her. Selvfølgelig gør vi det. Og det er jo at være med det, der er. Og det, der er interessant, det er meget ofte, så har det sådan, at vi skal råbe, vi skal skrige, hvis vi har brug for det. Så vær med det for fanden. Så råb det, skrig det, få det ud af kroppen, og træk vejret og ned og være med det. Men i går, der var det bare, lige for nærmest, hun kom ind ad døren, så var det bare, okay, emnet er kærlighed og blidhed, kærlighed og blidhed. I dag, du må simpelthen ikke skrige, du må ikke råbe. Det er så blidt, det er så følsomt, det er så fint, den her energi, vi skal ind og arbejde med. Så lige med hvad, så skal du blive herinde i kærlighed og alt det her, der er herinde. Sårbarhed og forfinethed, og det var bare så vigtigt, og det var hun. Og hun gjorde det bare så fantastisk og så smukt. Og selvfølgelig var hun helt færdig efter denne her session, som det hedder. Og hun skrev til mig senere en vanvittig dejlig, hjertevarm tilbagemelding. Og det siger jeg, fordi jeg er så glad for, at hun var så lykkelig og glad. Og nu er jeg selvfølgelig... jeg er spændt på, hvad der sker ud for det her. Især også på hans jobrelation. Men det, der er så vildt, ikke, det er, at jeg er ikke i tvivl om, at grunden til, at der er noget dybt i hende, som simpelthen ikke ville, som sørgede for, at altså, tingene hænger jo sammen for fanden. Og hun vil ikke afsted. Hun tør sgu da ikke gå væk fra Pernille af. Hun er jo bange for, at hun dør. Hun skal jo være der. Prøv at høre her. Hun var der, dengang hun blev født. Der var der overladt til nogle andre, der havde ansvaret. Lever hun, dør hun, hvad sker der? Får hende tilbage. Så 1,5 år senere, der tror hun skal dø. Hun mister hende. Hun er ude i vandet et sted. Hun panikker. Prøv her, sådan nogle oplevelser, der ligger i kroppen, det var for sindssygt. Og det var så vildt at arbejde med. Og jeg blev faktisk, ikke fordi jeg vil helt fortælle sådan alt, hvad der skete, men det var faktisk meget vildt, fordi det der er i det, og grunden til også, jeg har så svært ved at sige, hvad fanden er det egentlig, jeg laver, arbejde, sætte et navn på, det er, at jeg er jo bare åben, når det sker, når der sidder en klient. Selvfølgelig har jeg en masse redskaber og værktøjer, jeg godt ved, jeg skal bruge, ikke? Det er klart. Men jeg er også åben for det, der bliver mig vist. Ligesom hvis I kan forestille jer, at der er sådan en kæmpe reol bag mig, som jeg ikke helt ved, hvad ligger. Og så får jeg nogle værktøjer, og jeg har så meget tillid til at bruge dem, så det gør jeg selvfølgelig.
Og jeg ved godt, at noget af det er allerede nogle terapiformer og alt muligt andet, men det er jeg sådan set ligeglad med. Jeg gør det, jeg mærker er rigtigt og sandt. Så det jeg faktisk gør, det er, at hun ligger her, jeg beder hende om at træde i anden position og se sig selv, altså med lukkede øjne, se sig selv efter, altså det her, hvor hun føder. Jeg beder hende om at gå hen og age hende på panden og fortælle hende, at alt kommer til at gå ok, og hendes datter vil overleve, fordi din datter er også min datter. Og så kigge hende dybt i øjnene og mærke den her fælles ånd, fælles energi. Jeg er dig, du er mig. Fortæl hende, at du er der. Fortæl, at du får din datter igen lige om lidt. Fortæl, at I kommer hjem fra hospitalet. Fortæl hende, at om 1,5 år, der sker noget i dit liv, som vil ryste dig, og du vil gå ind og ramme nogle af de følelser, du har i dag. Men alt vil blive ok. Du vil overleve det. Du mister ikke din datter. Fortæl dig det nu. Kig dig dybt i øjnene og sig det. Og det gjorde simpelthen bare det vildeste i kroppen. Ja, det var fandme et smukt arbejde, jeg har. Ja, det var så vildt. Ja, der skete mange ting der. Det er vildt. Nå, men jeg vil gerne dele den her historie med jer for at fortælle, at mange gange, når der er noget i vores liv, så får jeg noget at vide. Så sidder man der og tænker. Det kan man sgu ikke bare tænke sig til. Som jeg sagde til min klient, prøv en gang at tænke på alle gange, du har hørt om sådan en tsunami. Tænk en gang om alle de gange, du har hørt om det, som er sket, hvor forældre har mistet deres børn. Prøv en gang at tænke på, hvor meget det har ramt dit system. Og så sagde hun, jeg har været, altså vi alle sammen er selvfølgelig ramt af det er klart. Men hun har en historie med det. Så hun var voldsomt ramt og fortalte mig selv nogle ting omkring det også. Det begynder at være lidt småkoldt nu. Fortalte nogle ting omkring det også. Og det gav bare, det var ikke kun det her, der gav mening. Der var så mange ting i hendes liv, der gav mening. Og det er jo det for fanden altså. Vores krop husker. Vores krop har alle de spændinger. Alt det angst, vi går igennem. Det kan være en tallerken, der ryger på gulvet, når du er 1,5 år gammel. Det har chokket kroppen for en larm, for en lyd. Så bliver du bange for lyd og for larm. Altså, det behøver ikke at være, at du har fået en på snotten, eller været ved at miste dit liv, eller hvad det er. Det kan være alt muligt andet. Men kroppen, den husker altså. Og den bærer historierne. Hvad du har oplevet. Kom din misser. Hej Faye. Hej skat. Jeg har sat mad til dig deroppe. Ja. Kroppen, den husker det. Og der kan ligge så mange blokeringer, der kan ligge så mange historier, og vi aner ikke de historier. Lige nu har jeg fundet en sindssygt dygtig terapeut. Hedder hun Camille Svaneberg, tror jeg. Hun laver noget med bindevæv. Jeg har ikke engang helt sat mig ind i, hvad er det egentlig for noget bindevæv? Hvad er det? Fordi det virker på mig. Og det er så fantastisk. Det er så fantastisk, hvad det gør. Og det, hun spurgte mig, det er der noget specifikt? Ja, jeg har noget med hoften. Og så sagde jeg, og så ved jeg, at mit system gemmer på mange historier, som jeg ikke er bevidst om. Og de historier, dem vil jeg faktisk gerne ind og være med, så jeg kan få dem sluppet. Og jeg må sige, at jeg anbefaler dem på det varmeste. Så det var lidt for mig om, tingene hænger sammen, og vi har ikke rigtig nogen idé om det. For ræk hånden ud og få nogen til at hjælpe dig. Det gør jeg. Godmorgen.